etaper, hvor brugeren føler sig i trygge hænder. Individuel, effektiv genoptræning med værdighed. FlexStep Therapy fra LiftUp. FlexStep Therapy, en revolutionerende og patenteret trappetræner med variabel trinhøjde. FlexStep Therapy er en unik træningstrappe, der modtages positivt af personale og patienter på genoptræningscentrene. Med digital udlæsning kan højden præcis reguleres på plads fra gang til gang. Det bliver nemt at føre træningsskema over fremskridt i brugerens formåen. Med FlexStep Therapy kan genoptræningen komme i gang langt tidligere, og det bidrager effektivt til at afkorte den samlede genoptræningstid. Robust, elegant og mobil på en og samme gang. FlexStep Therapy køres i sænket transportstilling ubesværet igennem en helt almindelig døråbning.